Jeg vil gerne vise dig, hvordan du lynhurtigt kan berolige dit sind ved 3 helt enkle trin. Nummer 1. Du lægger hånden på hjertet. Og så tager du en rigtig god dyb indånding ind gennem næsen. Og rigtig, rigtig lang udånding. Vi tager lige en mere i tilfælde af, at du ikke noget med. Sådan. Trin 2. Du smiler. Find et lille smil. Det behøver ikke at være særlig stort. En dyb vejrtrækning og et lille smil, det er nok til at sende besked til hele dit nervesystem om, at alt er, som det skal være. Og så slukker det for alle alarmer. Det er den hurtigste måde at ændre hele biokemien i din krop på. Dyb vejrtrækning, lille smil. Sådan. Trin 3. Du tænker på noget, der er rart. Noget, der lige er sket i dag eller i går. En lille bitte stund, hvor der bare var noget skønt og lækkert. Det kan også være bare noget, du er taknemmelig for. Det tænker du på. Tænk kun på det. Se, hvor meget du kan få det til at fylde. Og så tager du en finger og begynder at tappe lige her mellem øjenbrynene. Imens du tænker på alt det der dejlige. Det, der gør dig rigtig taknemmelig. Eller det der en lille stund med en kop kaffe i solen. Eller det behøver ikke at være noget specielt dybt. Bare en lille ting, der gør dig glad. Så ser du, hvor meget du kan få det til at fylde. Se om du kan få den der tanke til at fylde det hele. Imens du lige tapper her mellem øjenbrynene. Så sidder du lige med det et øjeblik. Hånden på hjertet. Dyb vejrtrækning. Lang udånding. Lille smil. Tænk på noget, der er rart. Og så tappe mellem øjenbrynene. Sådan. Så let var det. Tak fordi du kiggede med.